Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er det onsdag, og klokken den er 2. Den er faktisk 1 minut over 2 lige nu. Og der er kommet ud den her bazar, og så er der kommet bonuspoint i det her Trailblazer track. Og jeg skal have købt en ny hest, fordi min hest er kommet lidt 15 igen. Oopsies. Det sker lidt for tit. Og normalt, når jeg køber heste, så går der noget galt i min stald, så at jeg slet ikke kan have til min hest ind. Filter unstored. Name, level, mood, breed, generation, fiddler. Horse with eyes crypt, choose specific breed, magic horse, hype magic horse, show special movement, horses with special trick. A reset og sorting order. Det lyder mega fedt. Det kommer jeg helt sikkert til at bruge i fremtiden, når jeg skal have heste og sådan noget, finde heste på min fold. Især på min anden account, når jeg har sådan 200 heste på folden. Mere måske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan. Nå, men jeg skal op og have en hest. Så ja, det gør jeg bare nu. Det er faktisk min hest nummer 60, jeg skal købe på den her account. Så det er sådan kinda stort på en måde. Jeg tror, at det er større, når jeg køber min hest nummer 100. Men ja. Hest nummer 60. Det er lidt spændende, for jeg ved ikke, hvilken jeg vil have. Men jeg ved i hvert fald, at jeg ret gerne... Okay, skal vi se om... Okay, han er ikke. Godt. Jeg vil rigtig gerne have en Pentabian, fordi jeg elsker dem. Jeg vil rigtig gerne have den her. Jeg vil rigtig gerne have den her. Eller... Ja, jeg vil gerne have den her. Jeg vil rigtig gerne have den her. Den her på min anden account, og de her to, dem har jeg ikke så meget brug for. Men jeg vil også... Okay, nu snakker jeg rigtig hurtigt. Jeg vil også rigtig gerne have en araber, hvor jeg rigtig gerne vil have den her. Fordi jeg synes, den er mega flot. Og så vil jeg rigtig gerne have en friser, fordi at jeg rigtig gerne vil have... nej, jeg vil ikke have en friser, hedder det. Jeg vil ikke have en friser, fordi at... Jeg har sådan... Der er kun sådan de sorte farver, og så er der de her to. Jeg snakker alt for hurtigt. Det er fordi, jeg er glad i dag. Og så er der Morgan-hesten. Der vil jeg gerne have den her. Jeg vil gerne have den her. Jeg vil gerne have ikke den der. Jeg vil ikke have den der. Jeg har den her. Jeg vil ikke have den der. Jeg vil ikke have den der. Jeg vil ikke have den der. Og jeg vil gerne have den her. Så der er mange heste at vælge imellem. Okay, så jeg tænker i hvert fald, på den her account skal jeg i hvert fald have en araber. Men jeg ved ikke, om det skal være den her, eller en herover af de andre araberheste. Fordi jeg kan også meget godt lide dem her. Jeg føler for den her. Vi køber den her. Og så skal vi finde navn. Ej, vi køber ikke den der. Jeg ved det ikke. 569 koster den ikke det samme. Nej, det gør den ikke. 379. Okay, hvorfor er den så meget på tilbud? Det er jo 100% den her, jeg skal have så. Den er jo mega meget på tilbud. Jeg skal også købe Starcoins, for der er dobbelt Starcoins, selvom jeg har 16.000. Jeg køber den her, så skal vi finde et navn til den. Jeg tror, jeg kalder den for 10. Det skal være en Stallion og en Youngster. Og skal det være en Mare? Building. Skal det være en hopper eller en hingst? Jeg synes måske, det ligner mest en hopper, men 10'er. Mare, Stallion, Mare, Stallion, Mare, Stallion. Det ved jeg ikke. Ej, det bliver en hobby. Køb hest og rid nu. Og så kan vi komme ind i min stald og lave et sæt til den. Nej, hvor er den nuttet. Den er mega nuttet. Jeg elsker den. Ej, den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Nu giver den det side-eye. Den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Den er mega nuttet. Den er nuttet. Jeg elsker den. Jeg elsker den. Jeg elsker den. Den er mega nuttet. Nå, jeg skal lige have den level 2. Den er mega nuttet. Mega nuttet. Mega nuttet. Mega nuttet. Mega nuttet. Den er mega nuttet. Jeg ved ikke, om jeg får fået sagt det nok. Den er mega nuttet. Og mega billig alligevel. Altså, jeg havde sådan 4.000 Starcoins, jeg kunne bruge af. Nu har jeg det her tilbage. Jeg har 92 tilbage. Mega nuttet. Den er mega nuttet. Jeg elsker den. Det er den sødeste hest, jeg har købt i årevis. Altså, jeg elsker den. Den er så nuttet. Jeg elsker den. Den er så nuttet. Så nuttet. Så nuttet. Så nuttet.
Jeg dør indeni over, hvor nuttet den er. Det kan være, jeg skal finde sådan lidt et julet sæt til den, nu hvor den snart er december. Jeg ved ikke helt, om jeg skal lave det her røde sæt, om jeg skal lave blå sæt. Jeg glemte at vise sættet. Ups. Det kan I se i min næste video. Altså her, der har jeg allerede et julesæt sådan nogenlunde på. Men ja, jeg kommer nok også til at købe en julehest. Jeg ved ikke, om jeg vil have en Morgan eller en Pinto Araber. For jeg vil ikke købe dem til den pris, de koster normalt jo. Jeg tror gerne, jeg vil have en Pinto Araber, men skal jeg købe den her? Eller skal jeg købe den her? Ej, jeg tror, jeg køber den her, så kalder jeg den for et eller andet cute. Har jeg en hest, der hedder Baby? Jeg har ikke en hest, der hedder Baby, så skal den hedde Baby, og så er det en stallion. Og så rider vi den nu. Ikke fordi jeg kommer til at lade det sæt. Men ja. Nu har jeg præcis 7.000 Starcoins, men jeg køber nok Starcoins senere i dag. Så det er jo super. Jeg tænker bare lige at give det her julesæt på. I hvert fald. Og så tager jeg min daglige. Den her også. 4-turen. Yay. Ja, den er meget sød. Det ligner også lidt en baby. Jeg synes altså, jeg har en hest, der hedder Baby. Det har jeg jo nok ikke så. Nej, det kan være, at jeg har en hest, der hedder Baby Boy. Det har jeg sikkert. Jeg er lige med at købe noget make-up, men jeg ved ikke, hvilken jeg vil have. Jeg kommer nok ikke til at bruge det. Vi køber bare en af dem. Skal vi ikke? Nej, jeg kommer ikke til at bruge det. Jeg har lige købt vildt mange forskellige hårstil. Jeg har købt den her. Ikke kan se. Jeg har købt den her. Den her. Den her. Den her. Og den her. Og så af makeup, der har jeg købt den her. Den her. Og den her, tror jeg. Nej, det har jeg ikke. Nej, de to i hvert fald. Super. Så vil jeg bare sige tak, fordi I gav os med den her video. Like og abonner, og så ses vi i min næste video. Hej hej!